til kampen jo. Og hvad? Jeg havde købt og cola. Og faktisk. Det var god kamp. Det var synd. Det var meget. Er det video? Er det video? Vi smed bare vores ringting, der hvor vi skal ud og spise for. Smed den bare på Kessler. Ja, spillerne på i aften. Jeg var først. Bango, bandango. Kom det på? Nej. Det almost Filipino looking like brother. Over here. Hvor meget for noget? Hvad laver du? Pack cards. Pack cards. Jeg har været så sur. Hvad? Who just walked in. Han har fået 15.000 på. And Brian. Og 15.000 Asko, som vi kalder ham i byen. Asko Rico. Og Ronaldo. Kommer også ind. Viser to. Something looking like tits. Har du fået 15? And me and last, and not least.